og så putter du ikke bare en daglig. Han laver ikke bare sådan en daglig afgang, som jeg gør. Han sidder og laver og flyver 10 gange om dagen og så. Fordi han vil have 100%. Han vil have 100% af trafikken. Er det ikke nok bare sådan at have et flyselskab? Der er alt muligt af, selv mange, der flyver der. Du ser, han er, det er så en anden en, der gør det ham der. Paxos Airways. Så ved du hvad, det var så nemt at bare slette den der rute. Drop det, slet den. Delete, drop det. Drop den der rute. Slet de der to, koster altså også penge at cancel, så jeg taber også. Så lad bare flyve der. Nu skal lige måske lige flyttes til min hangar. Den, så ikke, den skal udlejes senere, men det koster en masse penge at lige putte ned i min hangar. Må se, der var noget af min hangar. Nej, de der, dem der er blå, det er nogen leasing, dem kan jeg ikke udleje, dem er ikke nogen jeg ejer selv. Så jeg pillede kabinepilot ud. Den her, det er den der jeg flyttede, den flyver, mangler to flyvninger. Den her, er der en anden fejl, jeg kan ikke lease noget, jeg kan hverken lease eller sælge. Der er sådan en McDonald's Doctor, så ved jeg ikke hvad den laver der. Den skal også bare leases ud. Offer for leasing. Så jeg kan ikke huske hvad jeg vil. Den nok, der er nok manglet at flyve en tur. Så den der, de der, der kan ikke lease den ud. Men jeg kan putte den ind et eller andet sted jo, på et tidspunkt. Jeg kan putte piloter på en kabine. Så det koster så 100.000 at putte kabine. Kabine på piloter engang. Og sætte den ind. Delhi til Mumbai. Jeg kan lave sådan en der. Så det kan jeg gøre. Den kan flyve Delhi til Dubai eller sådan. Nej, det kan så ikke, fordi det er, det kan nemlig ikke, fordi det er en level 9. Og Dubai er en level 10 lufthavn, så derfor så bruger jeg. Jeg har de der level Boeing 717 her. Hvad er det for noget Mumbai? Nå, det er nogen der flyver der. Ah, det er min hop der i Mumbai. Så den der Mumbai til Bhopal der, den giver så underskud nu. Så den giver minus 7.000, altså bedre, jeg sletter Mumbai Bhopal. Giver minus 7.000. Og det er umuligt at få de der slots der. Så den har gade, det er ikke slettet, for den har gade sådan lige løbet rundt på et tidspunkt. Så det skal jeg enten slette nogle flere. Så man får ikke de slot, det er umuligt, og får man lige slet 4. Måske bedre bare slet det hele, det er umuligt at lave flight plans her. Faktisk nok bare bedre, jeg dropper den der, så man sletter der. Altså jeg får spare flere penge med at slette det. Slette og fyre piloterne og lease flyet. Lige flytte den til min hangar der. Men jeg tror den flyver stadig. Så lad lige den flyve færdig. Nej, det er jo helt forkert fly. Og der, det er den der Mumbai, den giver så.
Nej, det er den der, som lige mangler at flyve to gange. Det giver jo så underskud, så det kan også, så det koster penge at cancel. Man kan også bare cancel nu, så jeg glemmer at gøre det. Måske bedre, at jeg canceler bare nu, fordi så kan jeg putte den på leasing med den samme, den her. Fjerne piloterne, kabinen og sådan noget. Den der, det er den, der flyver Mumbai Bhopal her, også giver underskud. Så det koster 100.000, men måske bare bedre at gøre nu, mens jeg husker, så det koster, det koster en masse penge at fyre dem. Og så sæt den til leasing også. Den der Embraer kan jeg ikke, og jeg skal købe de her. De her fem fly skal jeg have købt på et tidspunkt. De koster så 4-5 millioner stykke. De koster så 20.000, de koster så meget 20.000 leasing her. Og den der, jeg kan hverken sælge den eller lease den eller anden fejl på. Så den må jeg så bruge selv på et tidspunkt. Så jeg gider ikke bruge penge nu til at putte kabinen ind i. Kost 70.000, så nu gider jeg ikke gøre noget. Så man kan flytte den til min hangar i Delhi. Flytte den dertil, fordi så ved jeg, at den er der. Jeg har et par fly der. Jeg er ved at oprette nogle flere ruter, så. Den er der nu, må sætte den ind der på et tidspunkt imellem Delhi og Mumbai eller sådan noget. Nej, Delhi, jo, Delhi Mumbai kan også, eller Delhi Dubai eller sådan noget. Så jeg gider ikke sidde og rode med det, jeg bruger hele min dag på det. Og så skal afvikle, skal fyre alle de der mange minutter, og skulle helst gøre inden næste uge. Skal fyre alle de der mange mennesker der, men er så rimelig. I morgen skal jeg bruge bunkevis af penge der. Så lige vent lidt. Jeg venter lige at se, hvordan det går med mine penge. Skal jeg fyre, så jeg kan faktisk komme helt ned på under 8 millioner. Under 8 millioner i ugelig omkostninger. Kom helt ned med nærmest 7,5 millioner. Når jeg fyrer de der 2.000 mennesker her, så er min udgift nok under 8 millioner om ugen. Og så skifter maintenance til noget billigere måske. Det der amethyst, står der average, gennemsnitlig pris det hele der. Og så cancelet hele min leasing. Så jeg leaset sådan 30 fly ud nu. Der er 30 fly, der er leaset ud. Og så er der tre mere på vej her, så jeg håber, der kommer. Jeg får mig altså også tilbage i hovedet. Altså, de starter et nyt flyselskab, og så lukker de det ned efter en uge, 14 dage. Så får jeg flyene i hovedet igen, og så sidder der altså, der er lige brugt flere hundrede tusind på at fyre piloter og kabiner og sådan noget. Så det er altså en dårlig forretning, fordi jeg skulle lige smude nærmest det hele år. For det koster mig måske 100.000 kroner. Og fyre piloter, det koster mig måske 50.000 at fyre piloter og personale og muligt. Så hvis jeg får de fly tilbage hele tiden, en gang om måneden. Så det er også lige meget med at bare gå konkurs. Må gå konkurs og så bruge mit tid på en anden måde. Nej, nu er altså 25 fly, der er lige ud. Og så har jeg jo de her over 200 lån her. Men nogle af flyene er ikke så meget. Så nogle af flyene var kun 300-400. Det her fly koster 350.000 her. Det her fly koster 320.000 og sådan. Så
så kan man lige klikke det tilbage. Så jeg rimelig jo ikke gøre det nu, fordi jeg har min tonsvis af udgifter i morgen. Jeg må lige se, hvad der sker. Jeg gider ikke bruge hele min dag. Jeg har siddet og brugt 4 måneder på det. Jeg vil hellere spille det andet spil. Jeg vil hellere spille det her space game her. Jeg har brugt 400 timer. Jeg har lavet 1000 videoer med det her åndssvagt Airline Sims-spil her. Så det bliver også stoppet nu, fordi det bliver sådan en meget varm dag. Det bliver en varm dag, 30 grader nu. Så jeg vil stoppe min video. Jeg vil ikke måske se noget Star Trek. Så jeg kan ikke rigtig gøre noget, altså stille og roligt. Han får kvalt mit fysisk, fordi han sidder der 100 timer om ugen og sidder og maser fly ind, og så det lykkes ham at få sat 20-30-40 fly ind i Delhi på et andet tidspunkt. Men der er simpelthen der er så meget trafik der i Delhi, så jeg tror med lidt held, jeg kan overleve nogle uger, par måneder måske. Men altså, hvis jeg kun tjener 10 millioner, er ikke meget gæld. Jeg har en gæld på 1000 millioner, så. Så selvom jeg nedbringer min gæld med 100 millioner de næste par måneder, så hjælper det mig ikke sådan super meget. Se, min gæld er 900, næsten 1000 millioner gæld. Alle de der lån profit, 0, ja, minus 1900 kroner nu. Så lige nu er jeg på minus 2 millioner i indkomst. Men der er alle de der personale, det er alt det personale, jeg fyrer, piloter og sådan noget, det trækker ned minus her. Det trækker ned minus, måske også de fleste, der står minus 1,9 millioner. Hvis jeg nu går ind og betaler det fly tilbage 300, så tæller det også minus måske. Der var et fly her til 320.000, der står. En lille ligegyldigt fly. Ja, det fly her koster 320.000. En lille åndssvagt ligegyldigt fly. Så prøv at betale det tilbage, om det så går på minus også. Går vi herop. Betaler en halv million. Så betalte det fly tilbage. Og så kan vi så prøve at se på min accounting, om det også. Nej, det gør det ikke. Det trækker ikke minus, når jeg betaler fly tilbage og sådan noget. Men det er så det, jeg ikke skulle gøre nu, fordi det var 300.000 lige. Og det hjælper ikke mig og mig noget som helst at nedsætte min gæld med 0,3 millioner. Nedsætter ikke noget, men hjælper ikke noget, men det er sådan, jeg kan nedsætte min omkostning. Så nu har jeg kun 1,6 millioner, nu må jeg så stoppe det der. Så jeg vil lave, gider ikke at bruge min dag på det her. Så jeg må bare gå konkurs på et eller andet tidspunkt, det er også, det er bare dumt. Og jeg kunne godt have haft sådan et hyggeflyselskab. Men altså, det har jeg jo stadig. Jeg har jo stadig konkurs i noget.